Myten om Demeter. Demeters datter Persefone plukker blomster med Okeanas døtre. Gaia lader en smuk lilje skyde op. Datteren plukker den og bliver fanget af Hades og Zeus. Vi fanger dig. Hun kalder nu på sin far Kronidon. Far! Hun bliver fyldt med en savn, og ligeledes gør hendes mor, som håbefuldt leder efter hende. Hvor er min datter? Demeter flyver i 9 døgn med fakler i hånden i hendes leden og søgen. På 10. dagen møder hun Hekate, som ikke ved, hvem der har bortført datteren. Jeg ved ikke, hvor hun er. Men hun går videre til Helios, som fortæller, at Hades har gjort det. Hun skal ikke bære nag, hun bliver blot mere vred af det. Nu tager hun ned på jorden til Eleusis, hvor hun møder Kelios. Hun klæder sig ud som en gammel dame og bliver fundet af Kelios døtre. Spørger, hvem hun er. Hvem er du? Hun bilder dem en løgn ind og kalder sig Deo. Jeg er Deo. De hjælper hende med at få et arbejde ved deres mor, hvor hun skal passe sønnen. Hun træder ind af huset over tærsklen, hvor hun lyser hun op. Familien bemærker det. Moderen tilbyder Demeter hendes søn, men Demeter begynder at opfostre ham. Men hun gør sønnen udødelig, og moren opdager det en dag, hvor hun tror, hun ikke ser det. Nu træder Demeter frem som den gud, hun er. Og Jeg er Demeter. Folk omkring Demeter bliver alle sammen skælvende angst og forsøger at formidle hende igennem bønner. Dagen efter beretter de hendes befalinger til kong Kelios. I sin vrede gør Demeter jorden ufrugtbar og lader ikke sæden falde. Zeus sender besked efter Demeter, som skal komme op til ham i himlen. Det gør han igennem den unge Iris. Demeter skal komme. Men Demeter er vred og afviser den unge Iris. Hun er stadigvæk sur og vil ikke gøre jorden frugtbar. Nej. Zeus må tage andre metoder i brug, så han sender Hermaias ned til mørkets og skyggernes rige ved Hades og får Persefone, Demeters datter, med op. Zeus giver Persefone en kerne af et granatæble. Værsgo. Og da Demeter kommer op, opdager hun det hurtigt, og det betyder, at Persefone er tvunget til at tilbringe vinteren sammen med Hades. Men når blomsterne gror, og alting er i vækst, bor hun i sin himmel sammen med sin mor. 1/3 af året ved Hades og de resterende i himlen. Her bygger de et hus sammen med Zeus, hvor de bor i fællesskab. Incest. Slut. Stop. God mand. Blev det godt? Den var bedre.